Top mod bund i dag på Sears NVE Park i Herfølge. HB Køge med besøg fra FC Midtjylland. Midtjyderne med en mulighed for at spille sig endnu tættere på FC København, der snublede i mandag. Så det startede også rigtig fint for gæsterne fra FC Midtjylland i det 16. spilminut. En snorlig aflevering fra Isuna. Jonas Boring, der er løbet ind fra sin position ude på venstre kant. Og 1-0 lægger den lige med højre knyst, tror jeg det er, ind under Morten Hostrup. Og det var en første halvleg med stor Midtjylland-dominans. Isuna blandt andet var spilleren, der sad på store dele af midtbanen, for ikke at sige den hele. Her er der en god mulighed til nigerianeren. En enkelt mulighed blev det også til HB Køge i første halvleg. Mark Rochester, som skulle vise sig at blive hjemmeholdets bedste offensive indslag, tæt på her 10 minutter før pause. Anden halvleg, Martin Albrechtsen med fremme. Han finder Kolja Frie, som hætter på sammenføjningen meget tæt på 2-0 her. En stilling, som allerede skulle have indfundet sig omkring pausen. Det blev det ikke til, og i første del af anden halvleg var det fortsat gæsterne fra FC Midtjylland, der pressede på, blandt andet ved flere hjørnespark. Igen er det Martin Albrechtsen, der vender den her, og så er det Igbund, der sparker huller i luften. Danny Olsen kom på banen, kort aftræk. Eneste forsøg fra hans fødder, udmærket et af slagsen. Men så kom der til at stå HB Køge på den sidste del. Her er vi sprunget helt frem til den sidste del af den sidste del. Rochester, som sparker den ind foran. Rusin, der hætter den ned for fødderne af Nikolaj Madsen. Og 1-1, 4 minutter før tid. Og det var altså, hvad det blev til. HB Køge, som tidligere har spillet så fint uden at få point. Spillede i dag mindre godt, men fik altså point i bundstriden. Dem kan man selvfølgelig altid bruge. Det slutter 1-1 imellem HB Køge og FC Midtjylland. Når man tænker på, hvor mange kampe vi har tabt i træk, og den elendige første halvleg vi leverer, så var det jo den dag, vi skal have point. Når man tænker, at vi kun bagud 0-1 i halvleg, der siger jeg også til spillerne, at det er i dag, de vinder. Og det tager jeg hatten af spillerne. Det var vi mest ned og ligge. Så rejser de, så kæmper, og så får vi point. Det her resultat, kan det være med til at banke noget optimisme ind i truppen, der var lidt skuffet efter Sønderjyske nederlaget i sidste weekend? Ja, men hver gang vi taber, vi er skuffet. Men jeg har ikke oplevet mit hold endnu, at det ikke kunne rejse sig. Og det gjorde det også i dag. Det er bare lidt sent, synes jeg, det første anden halvleg. Det bliver altså til 1-1 mod HB Køge. Kan du være tilfreds med det? Ja, det er jo som man ser på det. Det er klart, at vi har jo tingene, som vi gerne vil. HB Køge forsøger hele vejen igennem at lægge pres på med lange bolde, men vi afviser egentlig ganske fint, og vi har vel også de chancer at ramme overlæggeren, som vi skal, og så skal vi få at putte den ind, og så står vi selvfølgelig lidt skuffet her, når vi indkasserer et mål så sent, men vi må også erkende, at efterhånden som banen bliver dårligere, og vi ikke selv sidder nok til i anden boldsduellerne, jamen så mister vi også initiativet, og det var absolut ikke i beregnet.